Hvad så? Det er server. Jeg vil gå lige ind og kigge lidt. Det er der, hvor man spawner. Der står lidt skidt. Regler, plugins, IOPS, Planted, Mute. Så der er en fjern sted derhen. Jeg bruger lige til at komme derhen. Der har vi en kæmpe portal og en portal som nedgår. Går lige portalen her. Så er der survival. Man kan spille gratis survival. Det koster ikke noget. Selvfølgelig koster det ikke noget. Hvis I vil blive builder, som det farm, de kan nemlig gøre noget særligt. Builder, der skal man spørge en admin, owner og moderator, eller en admin selvfølgelig. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det 2 gange. Ja, jeg prøver at skrive spawn. Sådan. Ja, man starter her, som jeg sagde før. Ups, det er så meningen, man skulle starte derhen, men okay. Velkommen til Sock-serveren. Velkommen til Sock-serveren, det er ikke meget skrevet. Regler og portaler. Her, der var alle de regler, og ja. Så går vi lige ud og ser på, så lige speed 2. Sådan lige på 3. Så flyver vi, flyver lige lidt. Jeg har lige glemt at lave noget her på den. Det har jeg selvfølgelig ikke der. Men ja, det kan jeg lave efter den her video. Ja, og den der vej, den fører til, så skal jeg også lige ned. Jail, jeg har så ikke lavet jail nu. Hotel, der er heller ikke lavet nu. Og shop, det er heller ikke lavet nu. Ja, og det kommer til at lægge et stykke herhen af. Men ja, det spawner, jeg har lige glemt at lave det der. Og jeg har lavet det helt selv. Det er ikke noget med bagråd. Jeg har lavet det helt selv. Det er ægte nok, ja. Ja, det var det. Hvis der er mere, I spørger, så står det, eller så kan I skrive en kommentar. Og glem ikke at subscribe. Det ville være dejligt, hvis I gjorde subscribe, så jeg kunne få min første subscribe. Ja. Det kan godt være, at filmen lægger lidt. Det der laver jeg om lidt. IP description. Eller beskrivelse hedder der også. Ja, kører lidt rundt om til. Jeg laver lige det der om lidt. Det er en lang en, ikke? Og jeg har lavet det helt selv. Jeg har brugt den der, og så den der, til at lave det der. Og så glas, det er sådan noget. Ja, det er det. Hvis jeg har det, så skal det stille et par sekunder. Så jeg har 3 dage min ven, der lavede det. Så kører jeg lige lidt. Ej, jeg stiller den lige på speed 4. Eller 5. Jo. Så kører jeg lige et par gange rundt. Ja, det var det. Det var det alt for dig. Det er min nice morgen. Vi ses. Hej.